hun er sød, hva'? Ja, hvad er det? Ej, den skal vi ikke sutte på, altså. Den tager mor. Prøv at se dukken. Er hun ikke sød? Hej, Alfa. Kysser hun dig? Skal hun hernede og sove? Sig godnat, dukke. Hov, er hun blevet puttet? Hov, tabte hun hatten nu? Tabte hun hatten nu? Hov. Er det den her, du gerne vil have? Ej, det skal vi ikke lege med, skat. Prøv at se dukken. Kan hun sige mere? Siger mor og far? Alfred? Kan du vinke? Ja, vinke, vinke. Kom så. Alfred? Vinke. Hej, hej. Hej, hej. Ej, det skal vi ikke lege med. Nej, det skal vi heller ikke lege med. Prøv at se her, dukken. Hun siger... Gider du ikke lege med dukken mere? Vi skal ikke lege med det der, Alfred. Det er sådan noget småtte noget til dig. Det lægger vi lige på plads igen. Prøv at se den her. Er det en bæresæl?
Ja, nu tænker farfar, skide være med den bæresel, jeg vil da have det der, tænker farfar. Ja, og så tænker farmor, det er godt du kan, Alfred. Det er godt du kan. Alfred? Alfred? Hallo? Alfred? Ej, vi skal lige lade det der være, skat. Prøv at se den her pruttepud. Hvad siger den? Ej, prutter den? Var den ikke sjov? Alfred, kan du sige farvel til farmor og farfar? Alfred? Hallo, skat. Nej, Alfred? Prøv at kigge her. Alfred? Farvel.